Hej YouTube! Hej YouTube! Nummer går. Okay. Markus. Hvad? Markus. Ja? Kage. Hvad er der? Kage. Nej. Kage. Han er begyndt at filme, og så min mand på kortet, han blev helt rød. Før der var en gul. Min mand har hele tiden været rød. Min mand har været gul. Jeg tæver ham gul og blå, jeg gør Markus. Og I skal lige op og se, hvad jeg skaffede i What Will It? Prøv lige 2 sekunder, jeg skal lige kigge noget. Markus han er død alle sammen. Nej. For helvede. Prøv at se. Markus, du må kover. Markus, du må kover. Og der er noget i kisten. My beautiful home. Home alone. Prøv at se her. Ja, så smukt. Ja, prøv at se, vi har den der. Så har vi alt. Og Markus, din stemme lækkede lige så du sagde do. Nå. Lol. Ham der, the own kills 28, han hit ground too hard hele tiden. Stop it. Help. I'm suck. Jeg sutter. Hvad sutter du på? Jamen, det stod der i chatten, ja. I'm suck. I suck. Det tror jeg. Ellers så er det bare mig, der har glemt, hvordan man taler engelsk. Fordi det glemmer man jo på 10 minutter, ikke? Helt vildt. Minutter. Så er man da fandme også dum. Ja. Hvad betyder du? Ja. Do. Hov. Markus, kan du lide kage? Ja. Godt. Det er forkert. Og hvis I rent faktisk ikke kan lide kage, så tag det ikke personligt. Jo, tag det meget personligt. Lukas han elsker kage. Kage. Lad være med at gå ind i mig, din friko. Jeg går ikke ind i dig. Det gjorde du jo. Nej, jeg gjorde jeg. Gjorde du da så? Jeg er jo up, du p. Hvor du nogle ting på dig, hvis du er derinde. Men det har jeg heller ikke. Godt. YouTube skriv grimme ting om Markus, hvis han har ting i kommentarerne, hvis han har ting på sig. Så må jeg hellere gå tilbage. Jamen, jeg så faktisk ikke, hvad det hed, at jeg havde arme på. Det glemte jeg. Den går af, Markus. Undskyld. Du har stuerrest for livstid. Okay. My friend is Jonas. PvP. Hvis det var til mig, så skulle alle, jeg ikke kan lide på jorden, brændes. Hvor er du sød. En af dem skulle være dig, Lukas. Dit monster. Ej, hvor roligt. Alle i den her PvP-gør, de har det der sorte armor på, der har de sort hjelm på, sort brystplade på, så hvidt bukser og hvid sko. Så render de rundt alle sammen med sådan et sværd, der er rød indeni og gul rundt om. Det lyder hyggeligt. Det er jo nej. Så kan du ikke stå her. Det skal ikke sjovt, mand. Ja, du skal ikke stå og grine over. Han er de åndssvage brilleæb. Hey! Det er ikke dig. Altså, ham her, han står med briller. Nå, okay. Jeg har briller i virkeligheden. Skal vi ikke vise os selv? Vise os selv, hvad mener du med det? Vi tager webcam til.
Okay. Tube, I har mig at se. I har mig at se. Ej, sådan her ser det ikke ud. Det passer ikke. Du hvad er det, jeg sidder og spiller, ikke? Nej, det gider jeg ikke til at hente. Så sådan en kasket. Kage. Nej, kage. Men Kage. og det der, det er jo sorte baron. Sorte baron. Ej, huset. Ja! Jeg spiller bare videre. Jeg løber ud i PvP'en. Jeg kan stadig se mig op foran. På din skærm. Nej, det kan de ikke. Okay. Hvad er det, jeg mangler? Du mangler Paul. Paul! Hvor du? Ja, nu har jeg en generator, nu skal jeg bare på en datbox. Datbox. Nogle gange havde jeg virkelig tækket. Jeg bliver lige nødt til at lægge på, okay? Okay. Ring til gruppe. Okay. Jeg kan fucking ikke minimere mit Skype. Jeg kan kun være inde på Skype. Nå. Jeg hørte lige ned, og der faldt ned. Tillykke. Kan man ikke lige... Markus! Kys mig! Sådan, nu kan jeg. Nå, der er du. Kys mig! Kom så. Ad. Jeg er god til at være gay. Det kan man se. God til at lade som om jeg er gay. Jeg er ikke gay. Bare rolig. Han er meget gay. Gay. Eller bare lige ved det. Han er meget. Rigtig meget. Det siger du bare fordi du er jaloux. Faktisk ikke. Bitch. Nu gør vi lige sådan her. Nej, jeg mangler en koverkabel. Ellie. Din kollega. Hej. Hej. Hvem hej? Hvad hej? Hej. Hej. Hvad gjorde du? Lukas, hvem er det, du snakker med? Dig? Nej, der er et eller andet inde i samtalen. Hvad fuck? Snakker I om mig? Ja. Hvad? Hallo? Med mig er det kun os to. Det er mig, der er et eller andet, der hedder et eller andet. RB et eller andet. RB? Ja. Hvad fanden? Snakker I om mig? Hvorfor gør I det? Hallo? Det gider jeg så ikke have. Er han ikke irriterende, Lukas? Jeg kan ikke høre ham. Kan du ikke høre ham? Hvad? Kan du ikke høre ham? Nej. For mig er han ikke engang i samtalen. Hallo? Har han ikke lige sagt hallo ved dig? Nej. Hallo? Hvilken pølse er det, der er i vores samtale? Kunne du godt høre ham? Nej. Jo, Jesus, kunne du det? Nej. Jeg kan ikke høre ham. Hallo? August, prøv lige at sige noget. Hej? Jeg bruger clownfish. Hvad er det?
Det er sådan et program, man kan lave sin stemme om. Du kunne godt høre den der lille pivestemme, ikke? Jeg hørte i hvert fald en eller anden mærkelig stemme, men jeg kunne ikke høre, der var nogen, der sagde... Okay, men hørte du den der alien-stemme der? Ja. Hvordan lød det? Hvad er det for en bøsse? Ja, hvordan lød det? Hold det Eller har der et eller andet skrevet Kabelus 78 INV Purple? Invite people, tror jeg, så inviterer folk. Men lad være med at gøre det, bare ignorer det. Nu kan jeg løbe væk imens han ikke er her. Undskyld YouTube, jeg er ikke så god til English. Hey, ved I hvad? Jeg kan et engelsk ord. Dogger fuck. Hvad betyder dogger? Dogger fuck. Dogger fuck, det er ikke et ord. Fuck er et ord, men ikke dogger. Dogger fuck. Dogger fuck. Jeg har alt muligt efter mig. Dogger. Lukas. Ja. Hold kæft. Ja. Hold kæft. Okay. Help me. Hey YouTube. Markus er ondt. Ved min mormor. Jeg dør. Mormor. I hørte det her på YouTube. Markus hader sin mormor. Jeg døde. Markus' mormor. Markus han hader dig. Min mormor ser altså ikke YouTube. Og du har ret, jeg hader hende. Hvad hedder hun egentlig? Det ved jeg sgu ikke. Et eller andet. Ellers så kan jeg finde hende på Krak. Hvad er krak? Det er et sted, hvor man kan finde folk bare kun ved at bruge deres fornavn og efternavn. Hun hedder Nielsen til efternavn og fornavn, det ved jeg sgu ikke. Hallo, hun slettede min børnekonto med flere tusind kroner på, for at give min fætter en konto. Hvad er det for noget lort? Ja, derfor kan jeg ikke lide hende. Og nu har hun så lavet en ny. Der var 14.000 på, den har hun brugt på en ny sofa. Lyder det som en sød gammel dame? Ja. Meget. Overhovedet ikke på nogen måde. Nej, overhovedet ikke på nogen måde, vel? Hvad? Hun er rigtig sød. Nogle gange der flipper din stemme sådan lidt ud. Ja, vi ses YouTube.